Og det var kurset.dk, du kunne få Lasses host. Whoop, whoop. For nu hoster jeg også lige et spil. Jeg er næsten lyst til... Red Dead Redemption! Red Dead Redemption. Resister! Hvad hvis vi alle sammen er ninjaer? Ja, det kunne være rimelig cool. Ninja team. Mhm. Eller sådan, to ninjaer og en sygeplejerske. Det er sådan, ja. Så skal jeg nok hjælpe jer ninjaer. Mhm. Jeg har min boremaskine. Nå, det kunne jeg så ikke. Etal, lad mig lige stille dig et spørgsmål, fordi du måske ved, der er et... Baggrundstrøje overhovedet lige nu. Det er rimelig fantastisk. I, jamen, det er også en rimelig god mikrofon, jeg har. Nu skal jeg selvfølgelig lige gøre lidt billigere reklamer om muligt. Jeg kunne jo se den på din vlog, hvordan din mikrofon var stillet op. Fuck, hvor flot. Og det ser dyrt ud. Jeg kan godt lide, hvordan jeg bestilte et Turtle Beach headset for en måned siden. Det er ikke kommet endnu. Det ja, tror jeg er min service. Er I også gået ud? Fuck. Ja, bare kom ind i Michaels. Noget jeg ikke forstår, det er, hvordan det, er, det kan være, at jeg har... Min computer siger, at den har en HDMI engang. Ja. Med, og omme bag i, det er sgu også en HDMI engang, men det er sådan lidt mindre hul, og jeg har ingen forstand på HDMI. What? Så forstår jeg ikke, hvordan kan det være, at det, jamen, det er sådan en mindre form for HDMI-stik. Der er ikke kommet nye... Du skal bruge, eller hvad? Jamen det er sådan, selv, altså, hvad hedder det, den har den der HDMI-form, der den er bare sådan... Lidt mindre. Har du prøvet at se, om den passer? Ja. Ja, det der har jeg i hvert fald med det andet HDMI-stik, hvor jeg brugte. Det er ikke den nye, der jeg har nu. Men det virker bare, som om den er sådan en lille tand større. Vi snakker om få centimeter, hvis millimeter. Det er sgu da meget. Jeg har spurgt før. Det lyder som noget nyt. Ja, men, den... Det er nu med at bare finde... Er der sådan en HDMI version 2 eller mini? Det ved jeg ikke. Det kan være, at de begynder at lave det på et tidspunkt. Det kan være, at de bare eksperimenterer lige nu. Jeg har ikke hørt noget. Jeg har bare de normale HDMI udgang, indgang og stik. Så... Ja. Find spil. Find spil med vind. Spil. Ja. Gå ind i spil, opdater spiller. Jeg kan også godt lide, siden vi optog sidste gang, der er bare fyldt en... Jeg bare fyldt sådan, det ved jeg ikke, ja. 15 GB på min harddisk, eller sådan noget optagelse. To sekunder, fylder det kun 15 GB? Hvad? Optage alt det der. Fylder det kun... Nå ja, det glemte jeg at sige, jeg optager med HDMI, og hvordan kan jeg sige det? En time, det er sådan cirka 2 GB eller sådan noget. Ja, det er ikke godt. Det er sindssygt godt, og der er ikke kvalitetstab overhovedet. Ved du hvad, Full HD på min computer, hvad hedder det, med... Ja, det er jo også... Raps, der tror jeg måske en time, det er 500 GB, altså... Ja, det er jo... En halv terabyte. Ja. Men Raps, det er så heller ikke lige frem det mest kongen, synes jeg. Altså, det er god kvalitet, men det fylder kraftedet med meget, mand. En til Chris, kunne du godt se med de der links, eller det der med PVR-fis? Ja, det kan jeg godt. Jeg kan også godt... Altså, bare her senere, du behøver ikke gøre det nu, selvfølgelig. Nej. Jeg smider min controller, sender nogle links. Nej, det kan jeg godt. Yay! Så er vi alle sammen ninjaer. Ninjaer, ude i sneen. Hey, skal vi købe? Skal vi se, om butikken virker? Nej, den butik, den er bugt. Jo, lad os gøre. Jeg vil hellere se, om det er, vi har ødelagt det hele. Ja, den virker den her gang. Whoop. Jeg glemte. Mand, jeg har mange penge. Oh man. Ja. Så prøv at kigge på mig, og jeg har købt alt. Holy fuck. Jeg skal købe alle penge nu i hvert fald. Eller jeg skal købe alle våben. Jeg køber alle penge. Tænker det så. Hvor meget koster 100 kroner? 100 kroner. Må jeg godt købe en 100 lappe dig. Jeg giver 500. Nu burde jeg have alle våben. Jeg er til zombie apokalypsen. Fedt. Tillykke til mig. Nå, endnu en skriver til mig. Hvad skriver du? Bitches be texting. Kom så. Der kan man bare se. Hehe, siger du. Hold kæft, mand. Yes, er vi done? Om vi er done? Jeg skal lige se, hvad mangler jeg? Jeg kunne godt trænge til lidt mere.
Det kan være, at vi skal vise om det der sted igen, Lasse, hvor vi lige fandt de der bolts, så der lige er lidt goodies til Michael. Det er jo med ind og med. Ja, bag os i banen lige hurtigt. Og hvis der er nogle bolts der. Nå, er okay, det var faktisk måske en lidt god dag. Okay. Lidt. Er det også at der er nogle ekstra til os igen? Se, Michael, vi går bare lige hernede. Se, om der er nogen til dig. Ja, så skal I spørge i tænken. Det er væk her. Undskyld. Ja, nå. Ja. Nå, der! Du fandt den, Michael. Woo. Ja, Michael. Lad os gå. Åh, oh, hold dog kæft, Clank. Kom her. Undskyld. Undskyld, jeg har en irriterende dansk stemme. Crank. Crank that shit. Det er jo, han tror det, jeg siger, at jeg burde være mere forsigtig. Det er sgu da ikke mig, der er mere forsigtig. Det er kameraet, der burde være mere aktiv. Ej, nu får vi rent faktisk noget af det her, som er lidt sjovt. Det er noget nyt. Ja, yeah, endelig noget fedt. Og det er rent faktisk balanceret, sådan så det er, at vi alle sammen står på lige linje, sådan så det er, at man ikke bare griefer alle boldene. Au. Ligesom da der var, at vi var på den der båd. Det kan være, det var nu, de vågnede op og faktisk begyndte at lave spil ordentligt. Oh. Altså sådan midt i det hele. Mhm. Og sådan, vi har brugt halvandet år. Jeg har lyst til at spørge en af de anmeldere, jeg også kender fra Danmark, der hedder Captain Nintendo. Ja, har I fundet ham? Captain Nintendo? Jeg kender ham. Han er fed, ja. Han er fed. Han er rigtig fed. Jeg vil gerne prøve at se, hvad han egentlig vil sige om det her spil. Jo. Jeg kan huske hans kommentar til Kenny Lynch, den der, hvor han siger, at udviklerne blev dogne til sidst. Hvis man har set slutningen til Kenny Lynch 2. Ja, jeg har set den. Så. Det er jo rigtigt. Det var ikke engang en spoiler, det han lavede. Så jeg vil faktisk ikke have sagt, at den slipper han godt afsted med. Fordi det ligner jo bare slutningen på en kedelig film. Og nu vil jeg afslutte Kane & Lynch 2. De flyver. Slut. Nemlig. De flyver. Det er ligesom Superman-afslutningen. Han flyver! Nemlig. Hvorfor er der en rød gris midt i det hele? Er det dig, der har forvandlet den til en gris? Ja, det er mig. Og må jeg ride den? Job test. Jeg må også have 20% mere kugle. Hvad bliver til en gris? Hvad er det for din? Er det den der? Nej, det var ikke den. Den der! Yay! Altså, skal du så gøre det på den samme sted, så vi får bonus. Og ikke dø ævlt. Au, for den! Er den eneste bare hopper og skyder konstant, fordi du kan man ikke blive ramt. Jamen, jeg gør det også, men jeg bliver ramt. Det var da mærkeligt. Det gider med, men ligesom Ratchet & Clank 1, mand. Det giver jeg. Bam! Oh shit! Okay, bruger vi den der livstop, okay? Bruger du jeg den ved også, ikke, Chris? Jeg bruger bare... Jamen, jeg ved ikke, om jeg har den. Fordi jeg havde ikke råd til alle våben, jeg husker. Au, for helvede. Jo, lad være med at skyde mig, dumme robot. Yay, vi har forventet teammates. Wow, den er blevet til. Prøv at vide, success ved. That's gross. Nej, du lægger gameret! Igen. Ja, igen. Hey Michael, skal du ikke lige dræbes? Du har ikke så meget liv. Åh, jo. Så er han i gang. Michael. Ja, lad mig hjælpe dig. Jamen så. Prøv at se, hvad har man vendet til? Det er ikke nanotech, det er ikke nanotech, der er derovre. Jeg kan godt glemme det. Nej, det er ikke nanotech, der er derovre. Jeg er i live. Ikke ret længe. Åh ja, kaffe. Det er lige glemt. Det kommer mere hyperaktivt. Yay! Nu bare lige noget af. Fuck! Det er ikke den cappuccino. Hallo, jeg sad sgu og drak kaffe, men jeg var overhovedet ikke klar på det der. Ja, jeg drikker cappuccino. Hvad drikker du? Det var godt, jeg ikke satte til at drikke. Chris. Jeg skulle lige til at drikke kakao, men jeg troede bare, det var på auto. Chris. Du er ikke en mand. Du drikker ikke kaffe. Han drak øl sidste gang. Hvad fuck snakker du om? Nå ja, det kan vi så godt. Det kan man diskutere. Jeg skulle jo være på niveau med jer i påvirkning. Eller bare i sindstilstand. Ja, nemlig. I Michael, du kan godt skride kaffe til mine bones. Hvad siger du? Du kan godt skride til mine bones. What? Men ja, okay, du er en mand nok, Chris, fordi du drikker øl. Yay! Han bare kan være med. Det er sgu da ikke en lavine. Det er det snibbold, det kommer til at tænke på Need for Speed Underground demoen. Jeg hader den så meget på grund af den lavine. For fanden kamera!
Ej, hvor er det bare skønt. Er jeg død, eller hvad? Jo, jeg er død. Hvad fanden? Hvorfor er vi i live? Yeah. Der stod vi døde. Ej, så er jeg forrest igen. Nej. Det, hvis det er du ude af kameraet i mere end 3 sekunder, så dør du. Dør du bare. Så kommer sådan en timer på dig. Du er stadigvæk i live, men fuck. Okay. Men seriøst, der kan ikke hvorfor være... Hvorfor stod du så, jeg er død? Der kan ikke være en sektion i det spil, uden at der er problemer. Jamen, for helvede. Ej, hvor er det skød, mand. Jamen, jeg kan jo sgu da ikke komme hurtigere frem, på grund af, at jeg sidder fast. Ej, hvor er det bare for fanden. Au. Det gjorde Nas. Det gjorde Nas på min knæ. Hold kæft, det er game review her. Det bliver sjovt. Det kommer bare til at... Det var det, vi blev enige om, Chris. Altså, jeg skal snakke om min traumatiserende barndom, og du skal jo snakke om fejlen i spillet. Jamen, jeg skal nok prøve at være kritisk og alligevel smide nogle jokes derinde i. Har du egentlig skrevet til Karl Marr om... Karl Marr? Er det ikke det, han hedder? Jo. Chris Banker. Hvad? Hvad var det, jeg skulle skrive til ham, siger du? Ja, om du måtte være kritisk eller... Arh, det gider jeg godt nok ikke snakke om. Hvis han har et problem med det, så må han sige det... men for fanden! Må han sige det bagefter, og så kan tror jeg sgu ikke lige... Jeg har tænkt mig at lave 2 versioner. Den almindelige, og så en udvidet udgave. Ja. Med ekstra scener. Gjorde du egentlig nogensinde det til din resistance? Nej, det nåede jeg ikke, fordi jeg fik slet ikke det, fordi jeg manglede plads på computeren. Ja, okay. Der skulle jeg ikke spille Mass Effect. okay, så det var et godt valg, så kan jeg høre. Ja, der var ikke så meget mere, altså. Det var fordi, jeg blev lidt forvirret om, hvordan vi egentlig fik sendt filmen ud, fordi så er det... Ja. Så er det, du ligger nu på din bruger, ikke? Og så er det, så troede jeg, så skal det være på ens egen bruger, men så siger det, vi skal nok tage os filmen. Nå, okay, fint. Ja. Men så kunne jeg lige så godt have lagt ud på min Blip-TV-bruger, fordi der kan du få din egen thumbnail og helt ordet. Nemlig. Jeg elsker Blip-TV, det er så fedt, fordi de fjerner i hvert fald ikke din film. De betragter alt som tilladt. Hvad med Vimeo? Hvad er det nu, det Vimeo hedder? Der er noget, der hedder Vimeo. Vimeo, et eller andet med EO til sidst i hvert fald. Jeg ved godt, hvad du snakker om. Okay. Jeg tror, det var Vimeo. Superman! Hold kæft, vi er langt i luften, mand. Man kan slet ikke se snoren. Ej da. Nanotech, det er kusager. Gå nu væk, mand. Nå ja, det er dem her. Det her våben, jeg havde helt glemt. For fanden, jeg røg højt op i luften. Okay. Taste the rainbow, motherfucker. Taste the rainbow, motherfucker. Det gør bare slutningen på Care Bears meget, meget god. Taste the rainbow, motherfucker. Oh shit. Ja, fint nok, bruger vi den der livstopper. Sådan kan vi godt lege. Jamen, jeg ved ikke. 20% more cool. Eller cooler. Hvorfor siger jeg helt til more cool, når det hedder cooler? Jeg skal tænke på Kool-Aid. Må jeg nu få min chino? Nej, så lige nu skal vi ud og køre, så... Jo. Og skøn dig at drikke, Michael. Jeg er fattig. Drik. Ind med dine Oreos. Hammer i hals. Dem har jeg jo spist i går. Jeg har flere. Men jeg har andre kiks, jeg kan hente. Fuck for det her, bare.